Jeg skal forklare om KII anden test. Den her test den vedrører kategoriske variabler, som bliver brugt i en antalstabel. En bestemt hændelse kan enten anses for at være usædvanlig eller tilfældig. KII anden teststørrelsen er et mål for, hvor stor en grad vores observationer her afviger fra de forventede. Under antagelsen af nulhypotesen. En nulhypotese er den hypotese, man har, inden forsøget begynder. Jeg har et forsøg, der omhandler handsker. I Jammerbugten bliver der skyllet venstre og højre handsker op. Der bliver indsamlet i alt 14 handsker. Vi har nogle observationer, som lyder på, at vi får 10 venstre handsker, og vi har 4 højre handsker. Vi opstiller en nulhypotese inden alt det her, som lyder på, at vi forventer, at der vil indsamles lige mange højre og venstre handsker. Så der har jeg en nulhypotese, som har betegnelsen H0, som vil sige, at der er lige mange over bord, altså lige mange højre og venstre handsker. Så jeg skriver også de forventede en, som er 7-7, altså halvt-halvt, 50-50. Så for at udregne min KII anden test, så har jeg en formel hernede, hvor vi har vores observerede minus de forventede i anden over forventede. Det er min venstre. Så har jeg min højre handsker, som er observeret minus forventet i anden over forventet ligesom før. Så sætter jeg mit tal ind. Her har jeg venstre først. Så 10 minus 7 i anden over 7 plus min højre 4 minus 7 i anden over 7, som giver cirka 2,57. Nu har vi mit KII anden tal. Så skal jeg finde noget, der hedder en p-værdi. P-værdien bliver udregnet i det vi bruger i matematik, som er inspire. Så går man ind og finder i kategorilisten en formel hedder det, som hedder KII anden CDF. Så sætter man vores KII anden teststørrelse ind. Så sætter man uendelighedstegn ind, og så bruger man tallet 1, som er vores frihedsgrad. En frihedsgrad tager man ud fra sin tabel. Man minuser 1 herfra, altså for x'en, og man minuser 1 her for y'en, så der kommer til at stå 1 og 1, og de 2 ganger man med hinanden, så man får en frihedsgrad på 1. Så regner man det ud, så det bliver cirka 0,1088, og så skal man selvfølgelig regne det ud i procent, som bliver cirka 10,88%. Den her p-værdi, det skal vi bruge til at forkaste eller bekræfte vores nulhypotese. Men der skal vi bruge noget, der hedder signifikansniveauet. Et signifikansniveau er den størrelse, som afgør, om vi vil forkaste eller bekræfte vores nulhypotese. Et signifikansniveau ligger altid på 5%, med mindre noget andet er blevet fortalt. Så hvis nu vores p-værdi er under de 5%, så bliver vi simpelthen nødt til at sige, at den skal forkastes. Men hvis den er over 5%, så vil det sige, at vores nulhypotese faktisk godt kan bekræftes. Godt. Det skal så siges her til sidst, at alt det her, det kan laves i Inspire i noget, der hedder Goodness of Fit-testen, som både regner vores KII anden ud, vores p-værdi og bruger vores signifikansniveau. Det her hedder også et Goodness of Fit-test, som er den samme, vi også bruger i Inspire. Jeg har en KII anden test i normalfordeling, og det er den kurve, der går her, og den, uanset hvor mange gange du vil gentage forsøget, så vil den altid lave sådan en kurve. Den har også den her formel, og du kan også sætte den ind i Inspire med norm pdf, og så regner den det ud for dig. Så har vi et eksempel her, med sandsynligheden for at finde en mand på 170 cm, for eksempel i militæret, og det sætter du ind i et histogram. Og der hvor de 170, de skærer normalfordelingskurven, aflæser du hen på y-aksen 0,3, som vil sige 30%. Før der forklarer Sofie noget om en normalfordeling til vores KII anden test. Man kan også lave noget, der hedder en fordelingsfunktion, som så sådan her. Det har så den her fine funktion, som er her. Vores f og y, det er altså den her tæthedsfunktion, som vi havde fra sidste omgang. Det vil sige, at den her formel, den regner altså arealet ud under tæthedsfunktionen fra minus uendelig til vores x-værdi. Og det har jeg indtegnet her. Vi bruger lidt den samme eksempel for sidste gang, hvor vi har, at hvad er sandsynligheden for at udtrække en tilfældig mand på 18 år, som er under 170 cm.
Vi tager variablen 18 år, fordi at vi tager udgangspunkt i militæret, hvor man selvfølgelig skal være 18 år for at være der. Så det vil sige, at vores x-værdi er altså 170. Det prøver jeg så ind i min fordelingsfunktion, og sætter det ind i min formel, og det får jeg så til 0,6, som så er omregnet til 60%, som jeg så kan aflæse heroppe. Man kan selvfølgelig også bare sætte det ind i Inspire og gøre det meget nemmere for en selv, og der bruger man denne her formel, som man finder i kategorilisten, som hedder norm CDF. Man kan også finde ud af, hvordan key-fordelingerne ligger. Jeg har en tæthedsfunktion her. Så har jeg min key-teststørrelse, som for eksempel er 2,1. Og så har jeg en frihedsgrad heroppe på 2. Så har jeg min skraverede område, som jeg kalder mit areal. På Inspire har jeg en formel, der hedder key CDF. Det sætter jeg så ind, hvor jeg har min nedre grænse, og min øvre grænse, og min frihedsgrad. Min nedre grænse er minus uendelig. Min øvre grænse, den er 2,1. Og min frihedsgrad er 2. Det giver altså 0,65. Det vil sige, at min fordelingsfunktion, altså arealet, at 65% af mine observationer ligger herindenfor, så min p-værdi vil altså være 0,35, altså 35%. Så kan jeg også se den omvendt. Det er, at hvis nu jeg har en p-værdi på 0,35, så kan jeg så spørge, hvad er min key-teststørrelse så? Det sætter jeg så af på Inspire på en ny formel, der hedder INV key, hvor jeg har mit areal og min frihedsgrad. Og mit areal herfra, det var 0,65. Og så har jeg min frihedsgrad på 2, og det regner ud til 2,09. Det vil sige, at min key-teststørrelse er 2,09.